Del og så en finale. Finalen er en 4-dages lejr her i København, hvor at man mødes og får afgjort det hele. Efter at have kæmpet sammen på netdelen, så får man mulighed for at møde de patruljer, som man har kun mødt igennem skærmen og igennem de billeder, man har set. Og nu får man mulighed for at kæmpe mod dem en sidste gang. Man kan så mange sjove ting her. Altså, vi ser jo helt København, masser af mange steder i København. Og det er bare fedt at være her, og man sover i telt og det hele. Er I kommet til Ballerup til Væbnemesterskabsfinalen 2014? Jeg er meget træt, men det går nok. Fordi jeg vil gerne ud og prøve de her poster for første gang. Selvom det er fiktive point, så er det det, vi er for. I dag har vi set nogen, der virkelig har trodset deres grænser og virkelig har rykket. Og det er fedt at se, og samtidig så giver det en masse for fællesskabet. Altså, det her, det er jo en forhindringsbane, den velkendte koppen på snoren opgave. Og i stedet for at have vand i en kop, så har man en person, hvor der er brabet æg inde under brabben. Altså, så man skal passe på. Og så skal resten af patruljen simpelthen hjælpe personen igennem banen på smidig vis, hurtigt. Og nede for enden dernede, når de kommer op og står på pallen, så tæller man, hvor mange intakte æg der er, og ser, hvor lang tid der er gået. Det var 6 minutter. Lige nede i maven, så har jeg en glæde over, at det er gået så godt, som vi synes, det er gjort. Og en glæde over, at vi har haft besøg af 1400 FDF'er, som lige nu tager fra med gode minder nede i deres mave. Tillykke til jer. Fanefoden. Det gik nemt. Vi har også et håndtryk klar, ja. Nå, der bliver klappet lidt på lårene. Konkaton og krudtbronerne i dæk og så. Det er verdens sejeste seniorvæbnerne. Altså, der er slet ikke, der er ingen over eller ved siden af dem. Det er helt vildt. Altså, i går på natten var det dem, der trak mig op. De er helt vildt. De har bare haft gejst hele vejen. Det er simpelthen. Det er verdens sejeste unge mennesker. Det var det fedeste, jeg har prøvet, det er VM. Det er helt klart bare fællesskabet, man tonser igennem, og det bare giver et hus med de der 100 p. Selvom det ikke er hver gang.
Oh, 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 oh